Why? Yoga, jag klonar din. Och jag vill klä om det. Okej. What the? Nå, jag har skiftet farve på den, det är riktigt. Okej, klar. Hvad stod det? Hvorfor har du tør kuglen end mig? Det er fordi, jeg har slået min fra. Wow. Okay, klar. Body motion, hvad er det for en? Det er crab we whoop. Du skal ned i den nederste, den der emote, eller hvad den hedder. Ja. Og så er det den til nummer 2 til venstre. Crab wave. Ja. Ja. Okay, klar. Okay. Hvem sætter ned? 3 2 1 nu. Nej. 3 2 1 nu. Kom nu, vi kan godt. Hold den, tre. I kan godt holde den over på den. Prøv lige, jeg holder her. Også over på I den. Kan... Ja, I tre. Kan godt holde over på den. 2 1 nu. Det kan være fat, skal jeg tælle stedet for. Fat, kan du tænde ned? Fat. Jeg er nødt til at blive ven rigtig her. 3, 2, 1. Nej, fuck, jeg var ikke klar. Og det er så i skab med mig og Yeet der. Jeg er klar, jeg er klar, jeg er fucking klar. Alright. 3, 2, 1, nu. Nu. Ej. For fuck's sake. Jeg venter på, at han tager nu. Ja, okay, man. Fint, når han siger nu, så er det nu, altså. 3, 2, 1, nu. Nej. Let's go, Jukke. Vi havde den. Ja, men det havde han ikke. Nej, for fuck's sake. Fuck. Okay. Sidste, kom så. Kom så. 3, 2, 1, hakkebøf. Jeez, oh wait, let's go det. Er det start stop dans vi er i gang med? Er vi klar? 3 ja. 2 1 Niller med en stor pik. Oh wait, let's have det så løst. Bad. Du skal selv få for at kratte dem. 3, 2, 1, go! Vi har den, Joey Ostrum. Vi har den! Yes. Næsten. Ah, vi har den. Oh my god! What the fuck, man? Det var den. Men er der også nogle andre emote, I har? Åh oh, ja, det kan også den der jo. Hvad vil den her? Ej, den. Nu kan jeg ikke huske, hvad den helt end du havde på den der, der er usynlig for lang afstand. Den her, jeg fik lige frem med emote. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder nu, hvad den hedder. Scallion... S-A-L-A... Hva? Skal vi have den? Det er den nummer 4.
til venstre. Og nu er det en anden avatar. Åh, ja. Jeg spurgte om det var den der avatar. Jeg kan ikke finde, hvad de nu hedder. Men det er hvor du først kan se, om du er tæt på os. Hvad nu den hedder? Det er nemmere bare at tage en kode og ligner den. Sådan, så ligner jeg lidt mere dig. Ja. Sige til YouTube, inden jeg lukker for recording. Nej, det er forkert det der. Fuck you! Okay, fuck man. Der er også den her. Somebody come get her. She's like a stripper. Somebody come get her. Det er en spejlet. Somebody come tip her. She's dancing like a stripper. Jeg er ikke høj nok. Du er ikke færdig der, jeg var ikke høj nok. Sådan. Prøv lige at gøre den igen. Jeg skal lige se en strip. Somebody come get her. She's dancing like a stripper. Somebody come tip her. She's dancing like a stripper. Somebody come get her. She's feeling all the liquor. It's screwed up. I'm a pothead. True enough. Your ex crib and your boot up. Take it slow, baby, we no rush. Hennessy a Don Q, that's a very hard choice. For the diamonds on my pinky, need a gang of cool points. And the drop head, make them drop dead, yeah. You ain't scared, yeah. Believe me, I'm out. You see me in action. I've heard. Men du har selv lidt penge. Værsgo. Okay, begge to samtidig. Jeg skal lige se, om det er den her. Det er den her, godt. 3. Jeg er klar. 2. 1. Nu! Oh, ja. 3. 2. 1. Nu. Jeg er klar. Kom da! 3, 2, 1, nu! Der er solgt den. Oh wait. Oh shit. Okay, Jørgen, lad os gøre det en gang til. What? Okay, lad os gøre det på samme tid, det der lige før, okay? Jeg er klar. 1, 2, 3, og... Goddammit. Et af dem, der kommer til nu. 3, 2, 1, nu! Det gælder ikke mig. Gjorde du ikke, mand? Kommer lige til at være AFK, fordi sulle dem lige er kommet. Nightmares. Hov! Oh, hey! What? Hvad er der? Der var en avatar, de skulle have fat i. Nå, men det... Den avatar, jeg havde. Den skulle
Jamen, jeg skulle have fat i den der, den der er usynlig, når man er tæt på, var han ikke jo.